Der er forskel på at skal læse og tage en videregående uddannelse, end mere at bruge sine hænder og beregne ting, som man gør for eksempel som tømrer. Og derfor så siger vi jo, det er der forskel på. Det ene er ikke finere end det andet, men det er enormt vigtigt, at vi har forskellige adgangskrav. Ah, det er et godt klip. Ja. Der er ingen, der skal fyres. Lad os lige se ind i Jan igen. Og så tror han ikke har opdaget det før, at de har gang i det. Og det vilde er, hvis vi kan se klippet igen, prøv at lægge mærke til, det er faktisk en rimelig velkendt ninja. Det ligner da Nicolas Bro, skuespilleren. Det tror jeg simpelthen, det er. Ja, jeg går ind og skal sætte mig. Det er Nicolas Bro for helvede.